med. Kom med ind i vores taktik. Lykke at fortælle om os også. Yes, vi har Asa som højre bak og Mie som venstre bak. Og de sender bare lidt krydsløb hele tiden på banen. Og så får Julie og Jasmin bare klar det hele. Og så har vi sat mindste på mål. Og så har vi Christina til det dybt spil. Hende er det egentlig stof. Ja, mit navn er Lykke Skov Andersen, og jeg går her på grund af midten og spiller på 16-landshold. Hej, jeg hedder Julie Mager. Hej, mit navn er Asa Olsen. Mit navn er Julie Denker. Jeg hedder Christina, og jeg er indenfor på skolen i midten. Og vi går hele vejen til finalen, fordi at vi er bare det bedste hold i hele tiden. Og vi har, altså, vi har et mega godt hold, fordi at vores sammenhold er så godt. Og det bedste ved skolefodbold er fodbold med nogle andre, end man plejer. Vi går til finalen, fordi at vi har en god viljestyrke. Og jeg elsker at spille skolefodbold, fordi det er en fed måde at spille. Fordi vi er kommet så langt, fordi vi har det skønt sammen. Fodbold er skide fantastisk. Og jeg, vi spiller til Belagen, fordi vi samarbejder rigtig godt. Og jeg har et mega fantastisk skolefodboldhold. Pas på, vi er på skolen i midten. Jeg hedder Katrine Erdvæl, og jeg spiller på skolen i midten. Hej, mit navn er Cecilie. Hej, jeg hedder Mette Damgaard. Hej, jeg hedder Cecilie Sømmer Jensen. Hej, jeg hedder Karoline Hartmann. Hej, jeg hedder Louise Klee. Hej, jeg hedder Johan Breve, og jeg er målmand på skolen i midten. I får ikke lov til at score på mig.